Velkommen til Vækst. Vi er en af landets største rådgivningsvirksomhed inden for landbrug, hvor knap 300 medarbejdere hjælper vores ca. 8.000 kunder med at udvikle deres virksomhed og give dem bedre råd til livet. Vi er en virksomhed med plads til faglig udvikling og fordybelse. Her er både fagnørder og generalister. Og der er kort vej fra ord til handling, hvis du har en god idé. Du har derfor stor indflydelse på dit arbejde og på den rådgivning, vi giver vores kunder. Og vi arbejder sammen om at rådgive den enkelte kunde. De nære kunderelationer er en vigtig del af vores arbejde. Du kommer tæt på kunderne og deres virksomhed og møder dem her på kontoret eller i standen, i marken og ved køkkenbordet. Det du gør, gør en stor forskel for kunden. Vi er en stor virksomhed, men samtidig er her nærhed. Det er vigtigt for os, at alt ikke handler om arbejde. Her har vi tætte relationer på tværs af afdelingerne, både fagligt og socialt. Vi kommer glade på arbejde og tager hjem med smil på læben. Vi kan lide at være sammen. Du ved, hvad der bliver forventet af dig og hvad du skal nå, men du har også frihed til selv at vælge, hvornår og hvordan du klarer dine arbejdsopgaver. Så arbejdsliv, familieliv og fritid går op i en højere enhed. Det er vigtigt for dig, og det er vigtigt for os. Bliv en del af Vækst.